ved at parallelt forskyde figur, så tager man simpelthen og flytter en figur, uden overhovedet at dreje den, eller spejle den, eller noget som helst. Så når vi har en figur som den her, den sjove en her, og der er en pil herhen til, så er det lige præcis den vinkelspids der, der skal hen og være lige der. Så vinklen starter der, så vi skal sådan set tegne den her vej med figuren, når det er. Og det vil sådan set komme til at se sådan her ud. Og så rykker vi den lige sådan der. Så kan man se her, at vi har den vinkel, kommer ned og er hernede, og så tegner vi så figuren derfra. Det samme som hvis nu vi tager den anden figur herover, og vi skal parallelt forskyde den hen til hvor pilen er, så er det lige præcis den vinkel der, der skal være der, hvor pilen er. Så den tager vi her, og sætter ind lige der. Så har vi simpelthen bare forskudt den figur, der er lige her. Ligesom vi har forskudt den herover. Det er meget nemmere igen at gøre i et koordinatsystem, men det kan I se i nogle af mine andre videoer, hvis I vil have det genopfrisket.